God eftermiddag og velkommen til det her debatmøde om målrettet forebyggelse af fedme. Jeg hedder Anders Jacobi, og jeg er projektleder i Teknologirådet. Og vi har samlet jer her i dag, inviteret jer her i dag, fordi vi gerne vil præsentere et handlingsoplæg, som handler om forebyggelse af fedme, målrettet højrisikogrupper. Et handlingsoplæg, som er lavet af en arbejdsgruppe, der blev nedsat af Teknologirådet for godt 2 år siden, med den opgave at beskæftige sig med fedme som samfundsproblem. Opgaven bestod mere præcist i at samle viden og erfaringer med, hvordan man kan behandle og forebygge fedme, og så udbrede den her viden og skabe debat omkring, hvad man kan gøre på et politisk niveau for at imødegå den her udfordring med fedme, som vi jo har i stigende grad. Målsætningen var altså at skabe debat på et politisk niveau, og det er blevet udmøntet igennem en folketingshøring for godt 1,5 år siden, og et politisk seminar om behandling, som vi havde sidste år. Men arbejdsgruppen ville gerne mere end at skabe debat. De ville også gerne gå videre, og derfor kan vi i dag præsentere et decideret handlingsoplæg til, hvordan forebyggelse af fedme i højere grad kan målrettes nogle højrisikogrupper, både for at gøre forebyggelsen mere effektiv, men også for at imødegå et af de andre problemer, en af de andre udfordringer, der er omkring ulighed i fedmeforekomsten, social ulighed i vores samfund. Det handlingsoplæg vil vi få præsenteret lidt senere i dag af Berit Heitmann fra arbejdsgruppen. Og lad mig så lige starte med at præsentere arbejdsgruppen, så I ved, hvem de er. Navne kan I se her. Bent Eberg, Berit Heitmann, Finn Breinholt, Helle Grønbæk, Ingrid Villaring, Søren Torbo og Tatjana Heigård. Og dem har vi placeret sådan strategisk her foran. Det, der sker senere i dag, er, at vi skal debattere. Og der har I også mulighed for at, hvad skal vi sige, komme med indlæg eller stille spørgsmål til arbejdsgruppen, hvis I har lyst til det. Og dagens program, altså vi har en lidt intensiv eftermiddag foran os, vil jeg sige. Vi er kun samlet her i en 3 timers tid, men vi skal nå en hel masse. Først og fremmest skal vi jo have præsenteret det her handlingsoplæg. Og så skal vi have en række oplæg, som henholdsvis reflekterer lidt på det handlingsoplæg, vi er kommet med, giver nogle økonomiske aspekter og indgangsvinkler omkring det. Vi skal også høre et par praktiske eksempler på, hvordan man kan lave sundhedstiltag, som er målrettet nogle specifikke grupper. Og så skal vi høre lidt om, hvordan man kan implementere sådan noget målrettet forebyggelse. Det går der en godt 2 timer med, og så har vi sat den sidste time af til en debat. Og til den debat har vi lavet et panel af politikere, og de vil føre an i debatten, men der vil også være mulighed for, at I salen kan stille spørgsmål eller komme med kommentarer i det omfang, der nu er tid til det. Og efter den her debat, sådan cirka 20 minutter over 4, så slutter vi herinde, og så er jeg helt sikker på, at vi alle sammen trænger til en forfriskning. Jeg tror, det bliver varmt i dag. Vi er mange. Vi sidder lidt tæt. Og den forfriskning, den vil jeg helt klart anbefale jer at prøve, for det er nogle sunde snacks, som vi vil få serveret herude i caféen. Og det tror jeg kan blive en kulinarisk oplevelse, som kunne være spændende for os alle sammen, og der vil også være sådan en reception, hvor man måske kan fortsætte debatten, hvis man har lyst til det. Men allerførst, så er jeg meget glad for at kunne give ordet til vores sundhedsminister, Bertel Haarder, som vil sige lidt om hans syn på forebyggelse af fedme. Tak fordi jeg må indlede. Jeg vil gerne være blevet her til det hele, men må sive om 30-40 minutter, men jeg får så meget med, jeg kan. Jeg vil godt begynde med at rose Teknologirådet for projektet Fedme som samfundsproblem. Det er et samfundsproblem af voksende dimensioner, og ikke bare i Danmark,
man i hele den vestlige verden, og desværre også den tredje verden. Så det er virkelig værd at tage fat i. Og hvis vi i Danmark kan vise vejen for både os selv og andre, så vil det ikke bare være godt for danskernes sundhed, men så kan der også være noget, der vil vække interesse ude omkring i verden. Men så langt er vi altså ikke kommet endnu. Og derfor er det vigtigt med alt, hvad der kan motivere fagfolk, beslutningstagere og almindelige mennesker til at drøfte prioritering og mål for forebyggelsen af overvægt. Problemet fylder rigtig meget. 13% er svært overvægtige. Det er dem, jeg er optaget af. Det der med at udnævne alle med et BMI på over 25 som overvægtige, det vil jeg faktisk advare imod. Fordi jeg har opdaget, at både min super sunde søn, og jeg spurgte lige min chauffør, han har også et BMI på over 25, og han har hverken mave eller noget som helst. Så det må være dem, der er over 30-35, det må være dem, vi snakker om, og de svært overvægtige, det er altså de 13%, det er dem, vi skal sætte fokus på. Og vi skal passe vældig på ikke at udnævne en meget stor del af befolkningen til at være patienter. Der er nok, der er patienter i forvejen. Men sandheden er jo, at vi er en civilisation, hvor vi lever længere, får flere og flere kroniske sygdomme af samme grund, og så rører vi os for lidt og drikker og ryger for meget osv., så der er alt muligt grund til at sætte fokus på kram, kost, rygning, motion og alkohol. I dag skal I så drøfte, hvordan vi med målrettede indsatser kan tage livtag med problemet. Og forhåbentlig gør det på en måde, så det ikke gør livet trist med forbud og begrænsninger, men i stedet for gør den enkelte til herre over sin egen skæbne, inklusive den sundhedsmæssige. Altså få folk til at føle, at de kan mere og ikke mindre. Borgerne skal i centrum, så borgerne bliver i stand til at tage vare på sig selv og deres nærmeste og bliver gode opdragere for den kommende generation. Vi, der er til stede her og som er lovgivere, vi har jo gjort lidt, kan man sige, med sænket alkoholgrænse, med forhøjede afgifter på cigaretter og alkohol. Nogen synes, de måske kan trække lidt mere. Og hvis det kan lade sig gøre i forhold til grænsehandlen, så vil det være dejligt, og så er jeg for det. Skatteministeren siger, at vi allerede har nået det punkt, hvor højere afgifter ikke giver mere, fordi man køber uden for landet. Og som en, der er vokset op i Syddanmark, så vil jeg bare bekræfte, at der er man ikke overhovedet optaget af, hvad ting koster i Danmark. Det er prisen i Tyskland, som betyder noget. Forældre og børn er vigtige. Vores kampagner er vigtige. Målrettede indsatser er vigtige. Og her er det, vi skal have skarpt blik for den ulighed i sundhed, som vokser og vokser. Den består ikke i, at der er nogen, der bliver mere og mere usund, men den består i, at langt de fleste bliver mere og mere sunde og lever 10 år længere end deres forældre. Men det er der altså en lille del af befolkningen, som absolut ikke gør. De lever kun 2 år længere end deres forældre. Det er der, vi bør målrette indsatserne. Jeg kommer lige fra Hjerteforeningen, som gør et fantastisk arbejde. Og når man bliver udskrevet, så får man automatisk medlemskab af Hjerteforeningen, og de arbejder for, at kommunerne skal sende breve til alle og tage fat i alle.
Det er også godt, men givet det var muligt at fokusere den indsats, for vi er jo rigtig mange, der godt selv kan finde ud af, hvad det er, vi skal efter en operation, at vi skal motionere osv. Men så er der altså nogen, der absolut ikke er vant til at tænke i de baner. Det er dem, indsatsen skal rettes imod, og det fik vi en spændende diskussion om her til morgen. Vi har fra politisk hold sat penge af fra de såkaldte satspuljeaftaler, og også med Kræftplan 3 har vi i gang sat initiativer, særligt rettet imod socialt udsatte grupper. Så det er ikke sådan, at vi glemmer dem. Vi har bare ikke fundet de vise sten med hensyn til at få indsatsen til at virke i forhold til de grupper. Vi har lige for 3 uger siden fået et nyt redskab, sundhedsprofilerne, som giver den enkelte kommune en helt enestående mulighed for at sammenligne effekten af deres indsatser over tid, og sammenligne effekten af deres indsatser med andre kommuners indsatser. Når Kolding Kommune for eksempel, blandt andet for hjertepatienter, men også for alle andre, har en strategi i retning af, at nu skal borgerne cykle noget mere, eleverne ud af skolebusserne og op på cyklerne osv., så vil det være interessant at se, om man så kan spore det på antallet af overvægtige børn i klasserne i skolerne. Og det vil være meget nemt i fremtiden. Så kan man se, hvad der virker, og hvad der ikke virker. Så kan vi måske også få udskilt det, som nogen kalder bevidstløst præg om alt det, vi bør gøre, og som vi godt ved. Og så de indsatser, som faktisk virker på dem, som er immune over for vores præg. Der har vi fået et spændende redskab. Og sundhedsprofilerne skal jo så lægges ved siden af sundhedsaftalerne mellem regionerne og kommunerne. For alt for mange falder ned i revnen mellem regionerne og kommunerne. De fejler noget, der har med livsstil at gøre, og så bliver de udskrevet. Og hvad så? Der går der generelt alt for lang tid, før kommunen tager fat. Og jeg har også på fornemmelsen, at når så kommunen tager fat, så er det ikke tilstrækkeligt fokuseret. Man kunne for de samme penge gøre det bedre, hvis man fokuserede på dem, som ikke kan klare sig med egenomsorg efter et par uger. Egenomsorg bliver et meget vigtigt begreb, fordi den kan mange af de velbjergede benytte sig af, og så kan vi fokusere indsatsen på dem, der ikke kan tage vare på deres egen sundhed. Og den indsats skal så gerne bestå i træning, i stedet for i permanent hjælp eller lange kurser, så de også så vidt muligt bliver selvkørende. Det er igen et spørgsmål om at gøre den enkelte myndig over for sit eget liv og sin egen livsstil. Vi har fået mærkning af sunde fødevarer i butikkerne, fået øget afgifterne på fedt osv. Det er vigtige signaler. Og selvfølgelig vil en sundhedsminister altid gerne have, at frugt bliver billigt, og det usunde bliver dyrt. Og det er der vist egentlig et meget stort flertal i Folketinget for. Der er lige en lille gruppe, som er totalt imod det, og det er alle, som har været skatteminister eller skatteordførere. De har svært ved at se det for sig i praksis, uden at det fører til masser af svindel. Men det kan jo være, at moderne teknik vil gøre det problem mindre i fremtiden. Jeg vil slutte med at takke Teknologirådet og alle, der er til stede. Jeg vil opfordre til, at vi alle sammen tager dette med obesity, altså overvægt, dybt alvorligt. At vi tænker det ind i skoletransport, transport i øvrigt, forebyggelsespolitik, ja, ældrepolitik generelt.
Så jeg kan ikke nok sige, hvor vigtigt temaet er, men det er lettere at beskrive, end det jeg gør noget ved. Og derfor håber jeg virkelig, at der i dag også kommer nogle gode idéer til, hvad man så helt præcis kan gøre, som man er sikker på virker. Ja. Jamen, mange tak for de ord.